Sætter den lige i gang. Goddag og velkommen til. I dag der skal vi så fortælle aktørerne under forberedelsesfasen til, når der skal laves lovforslag. Og der er så de her 6 hovedaktører, som er medier, interesseorganisationer, græsrodsbevægelser, EU, politiske partier og ministre og embedsmænd. Vi vil starte med medierne, som de har en tendens til at være dagsordenssættende, og så kan de piske en stemning op, blandt andet med sådan nogle sager som Tønder-sagen og sådan noget, der gør, at der bliver skærpet forskellige steder og så videre, ikke? Så der er interesseorganisationer, som har nogenlunde samme funktion som de politiske partier. De gør så det her, at de stiller krav til det politiske system og andre organisationer. Og de kan enten repræsentere en samfundsgruppe eller en enkeltsag, for eksempel så er Dansk Røde Kors en interesseorganisation, eller Amnesty International er også en. Og de har så sådan 4 4 områder her. De besidder ofte mange ressourcer, og de har ofte gode kontakter. De kan have en stor indflydelse på vælgerne, og så nogle af dem repræsenterer sådan store medlemsgrupper. Så de har meget sådan, de dækker alle befolkningsgrupperne i samfundet. Og de kan gå hen og påvirke beslutningstagerne, og de kan påvirke den offentlige opinion. Så er der græsrodsbevægelser, som kæmper for en sag i et kortere tidsrum. For eksempel velgørenhed, der har vi den her kendte Live Aid-koncert i 80'erne, som var en græsrodsorganisation, hvor at alle de kendte rockmusikere samledes for at skabe sådan opsigt og støtte op om fattigdom til den store G8-topmøde i Skotland dengang. Så er der EU, som har en stor indflydelse på den danske lovgivningsproces, og som gennem direktiver, eller som gør det gennem, som indflydelse gennem direktiver eller forordninger. Så er der de politiske partier. Altså alle partier kan i princippet komme i lovforslag ifølge grundloven. De har så den her funktion med, at de kan mobilisere borgere og sætte den politiske dagsorden. Så er der ministrene og embedsmændene, som er dem, der sådan teknisk udformer lovforslagene til Folketinget. De her udformninger af lovforslag, de kaldes så embedsværker. Og de her embedsværker, de besidder så den faglige viden omkring området. Og de er så blevet kigget gennem jurister og så videre, som er embedsmændene. Og når aktørerne så har været inde over, så tager den pågældende minister så initiativ til at nedsætte et udvalg, som så skal behandle lovforslaget. Og det var sådan set det, vi havde. Tak fordi I gad høre med.